Ja. Rigtigt. Skal vi have kaffen her eller hos mig? Den er lavet. Den står derhen og venter på dig. Dejligt. Hvad du sidder og laver, hvad? Hvad tror du? Budget, som så vanligt. Karin vil så gerne have en cykel, men det må du vente lidt endnu. Men så er den ikke helt skævt. Har du købt kaviar? Hva? Nej, kaviar. Underskud i den måned er kun 21,5. Men næste måned kommer kvartalsregningerne med lys og gas, så begynder det at gøre ondt. Og jeg som ikke har kunnet lægge to tal sammen. Nå, man lærer at snuse. Gud, den er varm. Er der ellers nogen problemer? Nå, jeg kunne en lille smule med Karin. Jeg ved ikke, hvad der er i vejen med hende. Hun virker så ordentligt skræmt. Hun er ellers sådan et livsstykke. Styrer det ellers hjem for at være sammen med hende så tidligt som muligt. Jeg vil have brækket både arme og ben for at komme hurtigt nok afsted. Det betyder ikke noget, det er du det. Nej, måske. Jeg tager nok også bare for tungt. Har du hørt noget fra Knud? Ja, jeg fik brev fra ham i går. Det går med nogenlunde dernede. Pengene kommer hver den første. Prompte. Ved du hvad, der var en lille ting, jeg godt lige vil spørge dig om, Rik. Jeg ved godt, hvad det er. Noget med en elegant sportsvogn, der holder herude. Til lidt sent ud på natten, ikke? Fuldstændig rigtigt. Jeg kan se den fra min sovekammer. Ja, det er jo ikke, fordi jeg sidder og kloger og vinduet hele natten. Nej, men nysgerrig, det er du. Skal vi sige lidt interesseret? Alright. Det er min elsker. Han hedder Chris. Det var ham, jeg fortalte dig om. Ham, der kørte mig hjem. For øvrigt har jeg to. To hvad for noget? To elskere. Nej, hør nu. Synes du, det er så forfærdeligt? Jeg er fri. Jeg kan ikke se, hvorfor man skal leve i celibat, fordi man er skilt. Hvorfor skal det altid være mændene, der er lov? Nej, men alligevel, ved du hvad, to på en gang. Det ender med, at de ligger falder over hinanden ude i en træ. Nej. Jeg holder mig til en af gang. Jeg kan jo lide dem begge to. Hver på sin måde. De får mig til at glemme, at jeg er alene. Men de giver mig min selvtillid tilbage. Men ved du hvad, Dorte, det er ikke mærkeligt, for selvom jeg har Karin, dig, og sådan set også Ole, så føler jeg mig meget ensom. Næsten så det går ondt. Forstår du mig ikke? Jo, bevares mig alligevel. Jeg synes jo nok, at... Peter, det hedder den anden. Han var nu nærmest noget af en fejltagelse, men han er mægtig sød. Helt aldrig sådan en Chris. Du skulle næsten opleve ham. Du, var der ikke noget med, at du førte dagbog en gang, hva'? Over alt, hvad der skete med dig. Gør du det stadigvæk? Ja, jeg gør. Ligger derinde. Og jeg har ikke glemt noget. Peter ville dø af rejsel, hvis han vidste. Han kommer forresten i morgen. Hvis han kan slippe hjemmefra, men det kan han. Han har rekord i generalforsamlinger.